Vi har Mike igennem på telefonen. Ja, hej. Hej. Jeg har et spørgsmål til Kit. Mm. Jeg har set på din Twitter, at du har noget mod middelfart. Hvorfor det? Middelfart. Ja. Er du for middelfart? Ja. Jeg bliver nødt til at være ærlig, fordi at der er selvfølgelig også fede folk for noget. Jeg kan ikke generalisere, men generelt, nu har jeg været hver eneste by i landet, middelfart, må uden tvivl få prisen for de kedeligste mennesker i landet. Det tror jeg sgu Men ikke. du må lade nødt til at tage personligt. Altså, Er der en forklaring på det? Hvad skaber den kedsomhed? Eller Det ved jeg hvordan ikke. oplevede du det? Man kommer til by til by. Nogle byer har det fucking sjovt sammen. Andre byer er bare tørre. Altså, nogle byer er bare tørre. Men tro mig, det... Du slog bare en dyne. Der skete ikke noget. Du stod og... Odense Middelfart, de kan bare ikke lide at feste. De vil hellere have taget 2 skridt væk med den her spejderøje og kigge. Og det er fint nok, men jeg gider bare ikke være en del af det. Hvordan er der at bo i Middelfart? Jeg synes, det er meget sjovt. Hvad er ligesom det sjove? Hvad er det sjovt at lave i Middelfart? Det ved jeg sgu egentlig ikke. Burnout på hovedgaden foran diskoteket? Nu er det sjovt lige at snakke med i radioen. Altså, det er sådan det spændende, jeg kan finde. Ja, men så... Det skal du ikke være ked af, fordi København er stor... også lukket. København er også en provinsby. Altså, findes København er totalt lukket lige nu. Når vi går ud herfra, så er det palle alene i verden. Man kan smitte en neutronbombe eller gas i København. Der er nærmest ikke engang taxaer, når vi kommer ud. Så København er også en provinsby, så på den måde skal det ikke være Men heldigvis findes der en verden uden for Danmark. Men du laver ikke noget på engelsk eller kinesisk, det nye marked, mand. Ja, det er det. Måske skulle du lave sådan nogle ballader, ligesom det der Michael Learns to Rock, og så bare Big in Japan, mand. Med noget fucking, noget lækker gelé-hår, du lige klemmer på og noget. Nå. Det, jeg ved det ikke. Brede skulder. Hvad siger du ellers, Middelfart? Om han kommer tilbage igen, eller om han er helt væk fra Middelfart. Han er helt væk, men... Det kunne godt ske, men så skal vi holde et lukket arrangement, tror jeg. Hvor mange kom der? Den ene gang kom der masser, det andet sted, der jeg kunne lige så godt have stået på månedspillet. Der var mennesker, men der var bare sådan en fælles holdning om, at jeg ikke var svedig. Det var svedigt. Shit. Får du det så dårligt? Nej. Hvad med din indre narcissist? Skal den ikke pusses? Nej, det kan være så. Jeg har stået til et arrangement i Jylland. Der er kun været udsolgt, men der har lige været 3 jobs, hvor det er gået rigtig, fordi der ikke var en problem. Jeg stod et sted midt i Jylland, så jeg ikke kan huske, hvad byen hedder. Der var bogstaveligt talt 2 luder og en lommetyve. Okay. Der gik op at spille, så kom der den her amfetamin-psykopat midt på dansegulvet og stod og rakte fuck under hele koncerten. Og det gjorde mig glad. Det var virkelig, det var man ære at opleve det. Bare de føler et eller andet derude. Ja, bare der er et eller andet form for følelse, det vil jeg hellere, end det er bare sådan noget passivhed. Der er ikke noget værre end passivhed. Så hellere folk, der står og rækker fuck og tror med at skyde smøg ansigt på koncerten. Det kan jeg forholde mig til. At man bare står og kigger. Det kan jeg ikke forholde mig til. Var det dig, der stod og kiggede med Middelfart? Nej, jeg var der ikke. Okay. Jeg fandt først ud af det bagefter, han havde været der. Ja, men der er fucking folk fra Middelfart, der opretter Twitters bare for at komme i kamp med mig. Men de får ikke svar, de små taber. Ja, undskyld. Men jeg kan godt lide dig. Men tak, jeg kan også godt lide dig. Godt, det kan ikke ske næste gang, du er i Middelfart. Tusind tak, fordi du ringede. Det, jeg vil spørge om, det er, hvad har du